Odyssey, the teddy bear are here to play. If you don't come play with us. Goddag. Goddag og velkommen til Ejners Lokale Hotel. Jo, tak. Kan jeg værelse 2? Ja. Hvor mange nætter? 3. Ja, det er 400. Her har I jeres nøgle. Værelse 2. I får et godt ophold. Jo, tak. Okay, værelse 2. Det var til 1. Og det er værelse 2 her. Super. Nej, det er så hotellet. Jeg synes, det virker fint. Sådan, der er meget plads, og der er mange mennesker faktisk. Ja. Jeg havde ikke regnet, at det ville være så mange. Har du hørt det der med den gruppe piger, der var her på et tidspunkt, hvor de forsvandt pludselig? Nej, det har jeg ikke hørt noget om. Har du ikke? Nej. Det stod over det hele. Ej, også i aviserne og i ugebladene. Det var, jeg tror det var til 2 år siden. Ej. Ja. Det er lidt vildt, sådan, at det lige her, ikke også? Men altså, det ville bare nyde. Ja. Det vil jeg da meget gerne høre noget mere om. Min mor sagde det faktisk til mig her, det var i går, fordi at hun hørte, at vi skulle på hotel, fordi vi ville gerne have noget sådan, hvad kalder man sådan, hyggetid for os selv. Sådan, når du ved, ikke også? Hej. Det er mig, der egner. I skal ikke tage, hvis der er nogle lyde her i aften. Hotellet er jo lidt gammelt. Okay, det lyder da lækkert. Hej. Okay. Så var det måske rigtigt den myte om de piger der. Hvor jeg kan slet ikke finde et kort nogle steder. Måske har jeg glemt den i receptionen. Lad os gå ind og kigge. Ja. Eller du går bare ind og kigger. Ja. Det lå i receptionen. Hvis vi skulle ud til bussen, så ville hun nødt til at have mit buskort. Så, ja. Så vi kan også se at skifte tøj og kunne bestille til det. Jo. Sådan, det bliver lidt kedeligt i længden, hvis man også skal være herinde hele tiden, så vi finder. Ja, lad os gå ind. Der. Hørte du også det? Lad os gå og kigge. Wow. Vi skal ud nu. Ja. Tror du ikke, Ejner ved noget, hvem det er? Jo, lad os finde ham. Hvad er det? Vi skal finde Ejner, det skal vi lige få det som forklaret det her. Ja, afsted. Den myte, den er rigtig. Jeg er til at finde Ejner lige nu, for det er sådan, hans kone er død. Hvad gør vi? Ja. Hvad har du gjort? Jeg er blevet nødt til det! We call Odyssey, the teddy bear are here to play. If you don't come play with us.